Vi har taget en tur til Skjern Å, vores fantastiske hjemmevand, hvor vi vil prøve at tage igennem en dag, hvor vi går igennem vores grej, linevalg, fluevalg. Viser jer lidt om, hvordan fiskteknikkerne er ved Skjern Å. Vi har jo det mest fantastiske morgen. Det ser rigtig godt ud. Vi er her sidst i august på en dag, en sjælden dag med absolut ingen vind. Og rigtig diset og tåget og koldt og køligt. Hammersmuk. Og hvordan er det med det dis der? Det plejer du jo at sige noget om. Det må godt være sådan, at solen den begynder at ramme åen. At det bryder igennem, så bliver laksen aktiv. Lige nu der er det ikke det helt vildt, men det er fantastisk smukt og stille vand, og vandet er pænt klart. Og vi har lige haft en vandstigning her for en uge siden, og vandet det er virkelig faldende her igen og klart op. Det ser rigtig fornuftigt ud. Så vi har egentlig ikke nogen undskyldning for ikke at fange noget? Du har nok, men... Men skal vi så ikke sige, at du går ned på de gode pladser, og så starter jeg heroppe, hvor det er knap så godt, og så går vi i gang? Jo, lad os bare se det. Knæk og bræk. Lige måde. Så er jeg kommet ned til åen. Per han er gået opstrøms, hvor vi lige har set et par fisk været op at vende. Grunden til, at jeg lige har valgt, at jeg vil fiske her, det er, at her begynder strømmen at bevæge sig en lille smule over i den anden side. Og jeg kan bedst lide at fange en fisk over i den anden side og få lidt fart på fluen, ved at hovedstrømmen er derovre. Så lige her, der begynder strømmen faktisk at vende fra at køre herinde i egen kant, til at begynde at køre derover mod den anden kant. Og umiddelbart ser det ikke ud af alverden her. Det er egentlig forholdsvis langsomt vand. Men vi har det der typiske træ, der står herovre. Der er altid en standplads ude foran sådan et træ. Så hele vejen nedad her, der er der potentielle muligheder for, at der kunne stå en fisk. Og specielt heroppe i det øverste. En lidt frisk fisk. Og så jo længere du kommer ned i det rigtige sving hernede i kurven hernede, så er det typisk nogle gamle fisk, der står dernede på de rigtig gode pladser. De friske fisk, de er betydeligt nemmere. De er friske fra havet af med et meget kraftigt huginstinkt, så når de ser noget, der suser forbi dem, så klapper de som regel rimelig hurtigt til det, hvor de gamle fisk, de skal trickes noget. De er svære. De skal overraskes. Jeg har valgt at starte ud med en, efter min mening, en lidt stor flue. I sådan størrelse og så videre, men ikke ret stor silhuet, fordi vandet det er klaret godt op, og vi har lidt langsom fart på vandet her. Så en flue, der ikke syner for meget, men alligevel er meget bevægelig dernede. Sådan en hakkelflue, sådan lidt ala en Francis-agtig model med en lille propel foran. Propellen den gør, at jeg har lidt mere kontakt til fluen. Jeg har faktisk lidt nemmere ved at placere min flue, fordi det er sådan en flue, der er tungsten på, så den er meget tung. Så når jeg laver nogle kast, så flyver den rimelig vildt, så propellen den er med til at bremse farten på fluen, og det gør, at jeg får et meget, meget mere behageligt kast. Og så specielt i det her rolige vand her, der kan jeg næsten mærke det der drev, jeg gerne vil have i fluen. Setup'et, jeg starter ud med her, det er en 12,6 fods allround-stangen, hvis man skulle sige det sådan. Den kan lidt af det hele, både flotte, fine præsentationskast, og den kan kaste uanset om det stormer herude. Kaster med 27 gram. På den, der har jeg mit spæghjul, sendhjulet. Det er sådan en lækker farvekombination her, det synes jeg, det er lidt frækt. Men med en rigtig god bremse, så det er det, der er det vigtige. Og ren line setup-mæssigt, der har jeg jo inderst mit bagline, det er det gule her. Det er egentlig bare sådan en ekstra line, hvis jeg virkelig får et rigtig stor fisk på, der vil længere ud end min flueline egentlig er. Så har jeg noget ekstra at gøre med. Oven på baglinen, der har jeg en blå Space Speedline. Det er sådan en monofil speedline, der har lagt i vand her i nat, så den er simpelthen sådan blød og lækker og knuder stort set ikke og har ingen hukommelse. Og i enden af min speedline, som er min skydeline, der har jeg et skydehoved. Per han har valgt at fiske med en hybridline, så jeg har valgt her at bruge en Skagit Light. Det er i en version, der hedder Flyd Intermediate. Jeg kan godt lide at fiske lidt højere i vandet. Den primære del af linen, den er flydende, hvor de yderste 3,6 meter, de lige går lidt under vandoverfladen og lige fanger vandet derovre. I enden af den, så har jeg så et polyliter, sådan et gummiforfang, der er taperet, som passer til de her Skagit Light. Den hedder en Skagit Light Tip i en synke 7. Så det gør egentlig, at jeg har selve mit skydehoved, det bagerste, der flyder, lidt af spidsen, der synker, og forfang, der synker noget mere ned, og så en rigtig tung flue. Det gør, at jeg kommer til at hænge sådan lidt eller det her i vandet,
hvor den flydende del af linen her, den ligger oppe i overfladen og bliver trukket lidt hurtigere med rundt end en decideret synkeline. Og det er anvendeligt på sådan en strækning som det her, hvor vi ikke har så meget fart på vandet, hvor det handler om for mig at få grejet til at svinge over ved den anden side. Få fluen til at svinge. I enden af mit pulleliter, der har jeg cirka en favn fuld, sådan en meter og 20, 0,35 fluorkarbon, og så min propel og min rørflue og min trækrog, hvorimod han er trykket ind. Det er egentlig sådan setup'et kan være, for at gøre det meget enkelt. Vi skal nok komme tilbage til lidt mere i detaljerne i setup'et og de forskellige liner, men nu synes jeg, at vi skal i gang. Solen den er ved at bryde lidt frem, så der kommer lidt aktivitet lige om lidt. Så nu giver vi et forsøg. Når vi fisker med en tohåndsstang i åen, så er der i princippet 2 kast, man ligesom skal kunne. Det første kast, det er det traditionelle overhåndskast, ligesom vi kender fra en enhåndsstang, når vi fisker på kysten, put and take og små åerne. Og det er jo egentlig kastet, hvor vi løfter linen op bagved os, kaster fremad og giver slip i grove træk. Det overhåndskastet, det er super godt, genererer en masse energi og godt standardkast til mange steder, især hvis man står lidt højt på brinkerne. Og ja, hvis der er meget vind, og man virkelig skal penetrere vinden, så har man en rimelig meget kraft i et overhåndskast. Ulempen ved et overhåndskast, det er, at tohåndsgrejet, det er så godt i dag, de her stænger, at de kaster nærmest af sig selv, og der er så meget energi i det, så det der med præsentationen, når man laver kastet, er lidt svært, fordi der kommer meget tit for meget energi, eller for lidt energi i kastet. Men overhåndskast, det er godt, og det skal man kunne. Så kommer man rigtig langt. Måden, man laver overhåndskastet på, er, at når jeg trækker min line ind her, stripper den ind, og er klar til at fiske, så sænker jeg stangspidsen ned, løfter stangen lige så langsomt op, og lige inden man er ved at løfte linen af vandet, i den her langsomme bevægelse, så trækker man helt op og stopper om bagved sig og går fremad og stopper højt med sin stang. Hvis man for eksempel fisker med en synkeline, så kan den godt være lidt svær at høre af vandet, hvis den har været herude lidt tid. Så der kan man løfte det op og faktisk lave et form for rullekast eller et underhåndskast for at løfte linen op i overfladen, løfte den af vandet, inden man laver sit bagkast. Underhåndskast er det den anden form for kast, som nok er den, der er allermest brugt, når det kommer til alt med tohåndsstænger. Og det er fordi, det er et kast, hvor vi har linen, fluen til at ligge ude foran os, ude i vandet hele tiden. Og det gør, at selvom vi står op ad træer, vi står lidt nede i en lavning lige nu her, vi har lidt bakke bag ved os her, hvor linen nemt kan hænge fast i, når vi laver et overhåndskast, så har vi underhåndskastet, at vi simpelthen svinger det hele ud over åen herude, sådan at vi ikke har fare for, at vi fanger hverken siv omkring os, eller træer, køer, andre fiskere for den sags skyld. Underhåndskastet, det minder rigtig meget om et overhåndskast. Gælder det om at lave det korrekte løft, men man deler det ligesom op i 3 sektioner. Man kører skydehovedet sådan helt ind til topøjet, lige før topøjet, sænker stangen ned, løfter stille og roligt op. Når linen er ved at være løftet af vandet, så svinger man rundt, så den lander på siden af en. Og lige i det øjeblik, den lander på siden af en, der skal man egentlig fremad igen, hvor man så stopper højt med stangen igen, når man går fremad. I praksis, der ser det sådan her ud. Vi løfter op, svinger rundt, lader den lande og går fremad. Når man kan overhåndskaste og underhåndskaste, så er du egentlig dækket ind til det, du har brug for at virkelig få noget ud af dit fiskeri. Der findes derudover en hel masse forskellige andre kast, som snap tee, roll tee og hvad de nu ellers hedder. Men i bund og grund er det det samme.
slags kast. Så kan du underhåndskastet, kan du et overhåndskast, så er du dækket langt ud af vejen, eller langt hen ad vejen. Og så kan man altid gå og bruge tiden på at finpudse sin kast og lege lidt med det. Og det er det, der gør fluefiskeri så fantastisk. Vi står jo og snakker lige i overkanten her. Og da jeg så trækker linen ind, så var der kraftedeme fisk. For helvede, mand. Søren for satan. Jamen ved du hvad, det var sgu lige, altså jeg vil sige, det er faktisk meget din skyld, fordi du står jo og snakker om alt muligt ligegyldigt her et eller andet sted, og vi er jo egentlig ude for at fange nogle fisk. Nu prøver vi lige at se om... Jamen altså, jeg er godt klar over, at chancen den ikke er ret stor for, at den tager nu. Men jeg kan sgu ikke lade være med at kaste efter den. Det allerbedste ville nok være, at jeg gik udenom, og så gik tilbage om en time og prøvede det. Fordi så er den lige fået lidt fred, og har måske glemt, hvad der er sket. Men det er fandme svært, når man lige står her med stangen i hånden, eller hvad man lige giver den en kast mere. Jeg har valgt en hybridline i dag, og vi kommer lidt nærmere ind på, hvad hybridline egentlig er. Men sådan lige kort, så er det egentlig bare et skydehoved, som har en gul bagende, og den der gule bagende, den er flydende. Vi skal nok komme ind på, hvad det betyder for dit fiskeri, når vi lige sætter os ned på et tidspunkt. Skjern Å er jeg jo flyttet til her for nylig. Og den ligger mit hjerte meget kær efterhånden. En fantastisk å. Og i forhold til fluefiskeri, der har vi jo den kæmpe fordel i Skjern Å, at du behøver ikke arbejde med din line og din flue. Du kaster bare, og så lader du egentlig linen gøre arbejdet. Og det er jo altså som fluefisker fantastisk, at man ikke står og arbejder med fluen. Strømmen er simpelthen stærk nok her til at gøre arbejdet. Og det er egentlig uanset om vi har lav vandstand eller høj vandstand. Hernede har vi jo den kæmpe fordel, at selvom vi havde her i sommer en måned, hvor det nærmest ikke regnede, jamen, så kan vi stadigvæk fiske. Halvdelen af vandet fra Skjern Å, det kommer jo fra kilder. Så den er altid fiskbar, og det eneste der egentlig er, det er, at når den er lav, jamen, så står fisken måske lidt længere ude. Når den er høj, så kommer de lidt længere herop på Borg-systemet, hvor vi er, eller helt op til Skye eller Herning. Så den er jo kompleks på en måde, som man egentlig først finder ud af, når man bruger rigtig meget tid ved den. Jeg må indrømme, at i går var jeg på den ydre del, og hvad det hedder, helt fantastisk også, men jo en helt anden sceneri, end det er her. Vildt og bredt, og her kommer vi op til en lidt smallere å, og går vi endnu længere op, jamen, så har vi træer og endnu smallere å. Det er et helt fantastisk system. Faktisk så mødte jeg en nordmand her i sommer, som var biolog i Norge, og han brugte faktisk Skjern Å som forgangseksempel, når han var ude og holde foredrag i Norge for, hvordan man rent faktisk skal gøre med vildlaksen. Og det blev jeg sgu lidt varm om hjertet omkring, fordi okay, altså en ting er, at jeg bor ham, men at en nordmand bruger Skjern Å som et eksempel på, hvor godt man egentlig kan hjælpe en vildlaksebestand, det synes jeg sgu et eller andet sted, det var stort. Der er flex på klingen. Vi har skiftet sted. Og fisk. Du har skiftet lin? Ja, jeg har så. Har du kæft dine sniger, mand? Ja. Og det er fordi, at der er meget dybt herinde i egen side herinde. Så jeg gik sådan og nuller den inde ved kanten herinde, og så tog den bare hårdt med det samme. Eller ikke med det samme, men... Jeg så fandme take-it. Okay. Jeg stod lige og kiggede på dig. Ja. Jeg tror, det er en god fisk. Det ser ret seriøst ud. Kunne jeg i hvert fald mærke lige der til at starte med. Det er ikke en grill i hvert fald. Der har slet ikke været over endnu. Den er heller ikke vild. Går bare lige så stille. Det er verdens bedste følelse, det her. Flot fisk. Den bare ligger nede i linen her. Ja. Sådan. Kæft, det er en skraldeblank. Sådan det. Så er der gylde. Så er vi fandme kørende. Så er vi på banen. Flotte fisk. Klasse fisk.
Kæft, den er flot, mand. Og se, hvor blank den er. Ja, den er godt nok. Nu vil jeg prøve at fortælle lidt om, hvordan man kan gribe de her forskellige situationer an på, alt efter hvordan åen den ligesom bevæger sig eller kurver sig. Og det første situation her, det er simpelthen en lige strækning. Og lige strækninger skal man ikke underkende. Der er rigtig mange fisk, mange gange lige så mange fisk, som der er i svingene. Men man skal fiske den lidt anderledes end en sving, så det vil jeg lige prøve at fortælle lidt om her til at starte med. Nu er vi ved Skjern Å, der er forholdsvis bred. Hvis vi lægger vores flue over til modsatte side og lader den svinge hele vejen over til egen kant herovre, så foregår fiskeriet rigtig, rigtig langsomt. Så man kan med fordel vælge at sige, at jeg fisker kun en af stederne, eller en af siderne af åen. Og jeg har til vane for, at jeg vil allerhelst fiske den modsatte side. Fordi når jeg lægger min flue derover, så får den et stort linebue med masser af fart på fluen, sådan at fluen svinger væk fra brinken af derovre. Og når så fluen er ude midt i åen og cirka ved at stå stille, så er jeg egentlig over med fiskeri, og så stripper jeg den hjem, går et par skridt, laver et nyt kast. Jeg kan lige prøve at vise det i praksis. Når fluen lander derovre, så får den med det samme rigtig meget fart på, og så er det ligesom om, når fluen er midt i åen, eller man fornemmer, at fluelinen er midt i åen, så dør farten ud, og så bliver fluen også mindre attraktiv for fisken. Så der holder jeg egentlig mit fiskeri, så snart den ligesom mister fart. Også for, at jeg ikke sidder fast inde på det lave vand, inde i kanterne herinde. Og så stripper jeg min line. Typisk vil jeg gå et skridt eller to, og lægger fluen over mod den modsatte side igen. Jamen nu har Per jo lige kørt igennem, hvordan man fisker et ligestræk. Og her står vi så i et klassisk sving ved Skjern Å. Godt nok et rigtig stort et af slagsen, men principperne er de samme. Når man fisker et sving som det her, så er der jo helt heroppe har vi en indgang, og har vi en sving hele vejen rundt og en udgang. Og indgangen og udgangen er altid et sted, hvor man skal være ekstra påpasselig, når man fisker. Men man kan sige, når man kigger her, så er det jo helt tydeligt, at vandet det er skubbet over og står egentlig herinde ved min egen side. Så når jeg skal fiske et sted som det her, så i forhold til det Per han sagde med at kaste over til den anden side, det er slet ikke nødvendigt her. Nu var Per jo så flink at forklare også, at hvis du kaster helt over til den anden side, så dør farten på din flueline egentlig, når den når ind i egen side. Så derfor, når vi skal fiske sådan en side som den her, og egentlig bare gå og fiske herinde, jamen så er det ikke nødvendigt at kaste ret meget længere ud end lige lidt over midten. Fordi så får du fart på din flue ind, hvor fisken den står. Og så er det egentlig bare at fiske svingen igennem, og udgang og indgang ekstra påpasselig, fordi det er altid en eller anden form for standpladser. Og man kan sige, at der nu meget vind, og det kan være svært at fiske et lige stykke, som Per han lige viste, fordi man ikke kan komme over til den anden side, jamen så er et sving jo rigtig godt, fordi du skal bare lige vælge linen ud over midten, og så lad din line komme ind med godt fart ind i egen side, og så måske gerne lige, når den kommer ind, stå og arbejde lidt med den. Fordi der kommer hugget jo typisk herinde, hvor fluen faktisk hænger. Så det er egentlig et utroligt simpelt måde at fiske på, og svingene, som Per sagde, de lige stykker skal man bestemt ikke underkende, men svingene er jo altid et sted, hvor der man kan gå hen og ret tydeligt læse det, hvor det er, man skal fiske, fordi alle kan jo se herovre på den anden side, at strømmen er skubbet ud i siden og går herind, over i den anden side, der er ikke ret dybt. Så det er herovre, fisken vil stå. Og selvfølgelig kan der stå en fisk ude på midten, det gør der jo også her, når vi kommer ned i udgangen af svingen. Fordi det ved jeg, at der er nogle standpladser der, men det er jo ikke noget, man kan se, hvis man kommer for første gang. Så det er egentlig ret simpelt. Det er bare at komme i gang. Så vil vi lige prøve at gå grejet igennem, som man skal bruge til dansk laksfiskeri. Ganske kort, vi går ikke i de vilde detaljer. Det er bare lige for at give jer et input om, hvad er det egentlig, I skal ud og have fat i, hvis I skal til at prøve det her fiskeri. Og vi har i dag begge to fisket med 12,5 fods stænger, som er en virkelig god allround-stang til dansk laksfiskeri, og den kan også bruges, hvis man skal smutte til Norge. Den har kraften og længden til at kan fiske, både når det blæser lidt, og er egentlig også behageligt at gå med en stille sommerdag. Så det er sådan, hvad skal man sige, det meste allround-stang, man kan få, det ligger der omkring 12,5. Så skal man have et hjul,
Og det skal jo egentlig bare være et hjul til at holde linen, og så med en pålidelig bremse, så er man egentlig kørende der. Det aller vigtigste, det er egentlig det, der ligger foran her, det er linerne. Og der findes jo et kæmpe udvalg af liner på markedet, og der er rigtig mange gode imellem. Det jeg lige har valgt at vise her, det er jo, starter med at lige rulle lidt backing på, så hvis laksen den virkelig stikker af, så har man noget ekstra line. Og med hensyn til running lines, som er det næste, når vi har fået backing på, der har jeg taget 2 modeller med. En coated og en monofil. Og det kan man sige, det kan være smag og behag. Den coated, den er måske lidt mere behagelig at have i fingrene, og så har man en nylonline, som egentlig bare er en tyk nylonline. Og der kan begge dele kan bruges og virker på forskellige vis. Når man har fået det på, så skal man have et skydehoved. Og vi har 2 skydehoveder til laks. Den ene det er Skag-Lite-systemet, den anden det er hybrid-systemet. Og det findes jo i mange forskellige densiteter, altså hvor meget den synker. Ligger den helt i overfladen, ligger den lige under, eller synker den meget. Og man kan sige sådan, hvis man skal have et sæt og i gang i Skjern Å, jamen så skal man have noget, der synker. 2, 3, 3, 4, så har man en line, man faktisk skal bruge hele sæsonen. Klart, kommer man lidt mere ind og bruger det noget mere, jamen så i sommerfiskeriet går man måske lidt længere op, der er fisken lidt nemmere at få til at flytte sig. Men en god line i en synke 2-3, så er man egentlig godt kørende. Og for enden af skydehovedet, der har man et tip. Og her har jeg bare en synke 5 tip, som vil passe godt til linen her, der hedder synke 1-3, og så en synke 5 tip. De kan først fås fra helt op fra flydende og så ned til synke 7. Så lidt afhængig af vandforholdene kan man skifte dem. Men hvis man har et skydehoved på 1-3 eller 3-4 og en synke 5 tip, jamen så er man i gang. Og for enden af det, 80 cm nylon eller fluorokarbon og sådan en flue på, så er man kørende. Jeg har lige taget et lille udvalg med her af fluer til Skjern Å. Man behøver ikke at have så mange, som der er her. Det er ikke nødvendigt. Men i Skjern Å, der bruger vi jo typisk rørfluer, hvor vi kan sætte en trekrog, en dobbeltkrog eller en enkeltkrog i. Og jeg har også en flue, som man kan binde med belastning på, som vi næsten altid bruger hernede i Skjern Å og i mange andre danske åer. Fluerne de er små i forhold til, hvad vi ser i Norge og Sverige. Og på alle fluerne, der er der, jeg ved ikke, om du kan se her, et lille krogstyr, som man kan sætte sin krog op i. Og hvis man er ude i at have en flue, hvor der ikke er et krogstyr, jamen så køber man et krogstyr ved siden af, som har noget til at styre krogen med. Jamen det var egentlig det for i dag. Vi håber, det har givet god inspiration til at komme ud og fange nogle laks. Vi var jo heldige i dag, at vi fik en laks, Per. Ja, det gjorde vi. I det her forrygende vejr her, der har vi haft nogle rigtig dejlige timer ved åen. Og det har vi. Vi håber, at det har givet lidt inspiration og lidt viden. Området her inden for laksfiskeri, det er meget stort, men det behøver ikke at være så kompliceret. Så jeg håber, at I får lyst til at komme ud og fiske laks. Så vil jeg sige tak for i dag. Ja, tak fordi I så med. Det var super.